Jeg kender ham selvfølgelig med. Nej, det gør jeg altid. Det er så overraskende. Det er altid at sige det. Det synes jeg, det er helt. Ja, det er godt. Så er jeg lige sådan, så er jeg det er jo først skærmen, der er til at komme. Jeg kunne ikke være med at tænke på sin mor, der nej, det er nok. Det kan man ikke. Ja, det kan lige gøre det. Nej, det kan man ikke. Det er fandme en helt kvart, heller i der. Det er helt kvart, der var dertil. Prøv at tænke, hvor langt du skal vinde den for at få det ud. Ja. Tror jeg jo ikke noget som helst brændselsbil. Skal du til julefrokost? Det er klart. What? Det er klart. Nej, jeg ved ikke, det skal vi... Der er noget rock. Han har lavet noget vældig koncept. Nej, men det er klar til at synge? Ja. Det skulle være så. Har du styr på musikken? Hallo, musik. Hold nu kæft. Den der bare lige ikke mere. Det er her. Klar! Jeg får lidt lyd på. En enkelt mere. Vi ser vist det, at den giver. Rolig møg er. Gå trygt under hovedet. Især hvis det er der giver, så drikker vi igennem. Vi har så sjovt imellem. I dag er vi øl i ølkrus. I morgen har vi ondt i Esbjerghus. System i drøv, det er ordentligt møv. Bare lige en enkelt mere eller to. Vi drøv, det er ordentligt møv. Bare lige en enkelt mere eller to. Vi drøv, og resten år. Bare lige en enkelt mere eller to. Bare lige en enkelt mere eller to. Bare lige en enkelt mere eller to. Er det ikke en ring der? Røg, det er værd. Ja, det er værd det bedste. Hvor er du den drøm, den sidder? Så er det sejl rundt. Det var på Vesterborg. Så ligger udenfor for det værste, jeg gør. Det var at rejse mig op. Så var jeg benzin i. Så er jeg Richard. Jo. Bare fordi jeg blev livet. Det der går rundt, jeg var ved datter. Det var sygt. Men nej, så var det
Det skulle gå på Rigshospitalet. Så er vi lige den her. Hvad er blodtrykket? Vi laver en smisk, så er det kasser. Alligevel lækker det sker. Men den bliver chokeret. Og vi får se, hvad Elsis mener derovre, ikke? Kom nu med de skøjer, ja. Nej, jeg forstår. Hallo? Hold da kæft på maven, tror jeg. Det kan tror jeg. Kan vi få det? Hvad er det? Jeg er 8 vers. Jeg synes, det var... Ja. Okay. Glad jul! Det var hårdt. Må jeg gerne høre det igen? Det var noget, jeg havde lækkert. Det var en Jakob Mogensen hit. Hvad? Det var en Mogensen hit. Så længe jeg lever! Så længe jeg lever! Så længe mit hjerte slår! Tog du Så længe jeg elsker dig! Hvad var det for det? Var det den? Der er noget galt i Danmark, vi vil ville baller hele helvede til. Ej, jeg synes, det var tydeligt nok. Det var tæt på. Skal vi ikke høre den igen? Det var faktisk tæt på. Jeg synes, det var rigtig god, Laura. Flot klart. Laura, jeg kan høre det der. Tada. Nej, det... Jeg har selv lavet det, siger pædagogen, jeg skal snakke med kunden. Er det noget, du skal mig? Er I klar til at høre? Fuldstændig. Stor kapital og profit er noget skidt. Bolighegn har os ud af huset smidt. Hvis det ikke var for de store multinationale selskaber, kunne det være rart. Men nu når de er her, er det skide meget fremmedgørende. Jeg vil gerne sælge dig en ny guitar. Jeg er selv lavet. Siger pædagogerne, jeg skal sige, at jeg selv har lavet den. Og fuck. Hvem? Nu er den færdig. Færdig? Fuck. Og den kan jo lyde, ligesom det tavsgård. Lone også. Vi har en Karsten. Han har fundet i hans lederlemmer. Her i lejren. Og jeg her i lejren. Vi har en Karsten. Han har fundet i hans lederlemmer. Helt ærligt. Jeg kan leve i de mennesker heroppe. Jeg kender. De spiller håndbold alle sammen. Det er luftigt. Ja, de prøver. Jeg må en ny ved. Jeg er færdig med jer. Du kan fandme bare gå væk derovre. Jeg er færdig med jer. Nej! I kan lige skal med den klub. Vi har en Laura. Han spiser meget Laura.
Vi har en laver, han spiser mig havre. Og han så vokser flår. Vi går. Hans øjne er sløret, han kan ikke se. Han har ikke fået sine hørebriller. Jeg synes gerne her, Amanda. Mor i Kjellerup-planen nummer 12. Så skal vi så lade pisse. Nej, det var 13. Nej, det var noget god nok. Ja, det er bare. Nej. Carsten, han spiller. Okay, skal jeg? Nej, det er tæt over. Den kunne en hils. Det var da tæt over, Bjarne. Op. Ja. Carsten står for forspillet. Kom så, Gulli. Hvad var? Hvor mange var det? Altså, I kommer fra den samme landsdel, jo. Ja, hej for Bjarne, det skal tage. Så kommer det. Jeg rykker tilbage. Den duer nok ikke. Nej. Ja. Helmut Lotti. Vi skal Helmut Lotti. Ja, kom i gang. Hold det klar. Er du klar? Kan man ønske noget, eller hvad? Ja. Altså inden for kategorina. Hvad med Rachmaninoffs pianokoncert nummer 3? Det er den med violinerne. Ej, Lav, vi skal ikke gætte. Vi skal have en HK-sang. En opera. Kør så. Ej, vi skal ikke gætte. Under schönen blauen Donau. Brian Multi, den hedder Containers. Volta Olga. Volta Olga. Skal du have en mus igen? Nej. Er den for svær? Hvad siger du? Jo, lad os høre hold. Nå, det bliver sværere og sværere. Jeg må til i gang. Og en cykel op ad bakke. Nu hun død, ja. Helt død. Det kan jeg da godt tage, Olga. Vi tager lige skål. Prøv lige at tænke lidt over det. I presset citron. Skal du nu hænge op på det? Frederik, så her det. We are pressing the citron. Nej, jeg skyder på det, Kat. Helvedes hus. Alle stille. Roligt. Civile tænker. Brødlag har aldrig hørt det ord. Hvor er de en halv ind? Han samler bolde. Han siger aldrig, han går bare. De har nu sammen bolde. 4 bolde. Boldspiller. Røv og guldsand. Tag hjem til Rusland. Tag ud i Volga. Og voldtag Olga. Vil du, eller skal jeg voldtage Olga? Det er altså noget, hva'? Fantastisk stemme, altså. Det var en rigtig ruserstemme. Må du høre, Laura, jeg synes, det er noget, det der. Tak for det. Så er han på. Det var det sidste. Møller. Vil du synge noget, eller hvad? Nej, jeg er jo gul. Gurli Margrethe. Kom så, Gulli! Kom så, Gulli!
roligt. Du får en nem en. Har du været syg med det der talent? Nej, jeg er født fuld. Altså, mens jeg i 2010. Nej, 11. Nej, Jeg vil godt melde dig til næste gang. Nu tager vi, og nu skal vi igen. I får en nem en. Jeg hører, at gøre det her helt i. Nej, det er herovre nu. Nu hører vi. Vi skal godt tage første og anden vers. Jo, vi får 3 vers her. 3 vers. Det er rigtig blandt. Vi er klar. Du skal have bukt. Nej, vi er klar. Ja, lidt dommer. Der er lidt dommer. Så, rolig. Jeg kan ikke huske det. Er det nogle af ordene, du ikke husker? Ja, så det jeg tænker. Rolig. Skal vi hente ud? 1, 2, 1. Er vi klar? 3. Ja, vi tager det. Nej, vi er klar. Men den kører Det er ikke. klart. Visserne er på den. Det gør de altid jo i, hvad hedder sådan? Operaen. Voldtag god. Er du klar? Er vi klar? Kom så. Der er jeg aldrig været mere klar end jeg. Hvis jeg så må du fik vilje. Ja, ja. Vær stille. Ej, det var det efter. Du er i gang med at busse. Vi skal jo gå. Det kommer også der, hvor det kører for jer. Det er slet ikke uret. Så, nu kommer den. Da hønsehuset brændte, ville han ikke ud. Det værste var